Han skrev UAV i sit clan-tag. Hvorfor? Jeg spiller med en, der har cake i clan-tag. Kage? Ja. Og han hedder Adidas 9. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Hvor du ej? Oj, jeg er lige... Oj, der er en, der vil være min ven. Ja, jeg har været vennen. Kan jeg prøve lige at lave pigelyd-grinet igen? Hvor du ej? Jeg har ikke lyst. Du kan ikke tvinge mig. Der var det. Ja, skipper det. Underpass, ja, det kan vi godt spille. Hvor du ej? Sig lige det igen. Hvor du ej? Igen. Jo, man. Hvor du ej? Nej. Det virker ikke. Kærbo. Ja. Du er syg i hovedet. Hvor du ej? Jeg vidste, du ville sige det. Hvor du ej? Hvorfor er du syg i hovedet, Kærbo? Hvor du ej? Kærbo. Oh. Kærbo. Ja. Ikke noget. Nå. Nå. Hvor du ej? Prøv at sige det med din mørke stemme. Hvor du ej? Det var min ondskabsstemme. Hvor du ej? Yeah. Jeg skal lige have lidt edits, for da jeg ligger nu. Hvad helvede er det, du ligger og synger, Kærbo? Jeg synger den der sang, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Avicii. Jeg ved sgu da ikke, hvad den hedder. Det nytter ikke, når du siger, hvad den hedder. Jeg kan ikke navnet på den. Levels. Oh, sometimes I get a good feeling. Yeah. I get a feeling that I never had before. Yeah. Hvorfor? Derfor har du lige pludselig problemer. Nej. Oh, sometimes I get a good feeling. Yeah. I get a feeling that I never had before. I get a good feeling. Så skal du også sige den der, oh yeah. Oh yeah. Hvornår skal jeg sige det? Det ved jeg ikke. Jeg har recordet det der, fuck, det lyder sjovt. Oh, sometimes I get a good feeling. Yeah. I get a feeling that I never had before. Yeah, I get a good feeling. Ja, det er min lillebror. Ja. Sometimes I get a feeling. Yeah. I get a feeling that I never had before. Yeah. Det var meget. Get boom, chicka, boom, boom. Hvad fanden er den sang? Er det ikke bare den hedder Dollar? I need a dollar is what I need. What? Hvorfor siger du bud? I don't know. Nej, Kærbo. Well, Jeg røg ned i lava. lad det. Lort.
I need a dollar, dollar, what I need. What? Hvorfor joiner Neo ikke den fede Neo? Racist. I don't care. I don't care. Jeg tror han joiner nu. Kom nu Neo, kom nu Neo, kom Neo. Hvorfor griner du? Kom nu Neo, kom Neo. Åh, det var ikke specielt sjovt. Jeg synes det er hyldende sjovt. Vil du have noget sjovt? Ja. Annabelles bryster. Ja. Den var god, Gammel. Det var den. De er ligesom ninjaer, de er der, men man kan ikke se dem. Ja. Ja. Martin er en nære, men han er gul og blå i hovedet, for han er en af dem. Okay. En af dem nære der. Why are you asking all them questions? Jeg vidste bare, du optog den altså. Det gjorde jeg altså ikke. Skal vi måske vide, altså.